Det er godt forsøgt. Ja, nej, vi må give dem, synes jeg. Og lad os bare sige, det er koordineret Rasmus Jarlov-angreb, Esben. Ja, der står simpelthen unge mennesker og danser med Jarlov-plakat. Der er større ambitioner i København. Der er også en Vejdinger. Det er rent, og det er jo som, det opsummerer jo konservativt meget godt. Det går forrygende. Der er 21 dage til kommunalvalget. Der er under 3 uger. På alle måder bravende godt arrangement. Man har jo altid slået det op på, at julen var lige til påske, men det er jo faktisk, altså, kommunalvalget, der var lige til jul. Ja, simpelthen. Det er nærmest. Ja. Det er 19. november. Vi glæder os, og alle partierne glæder sig, nogen mere end andre, kan vi se. Og vi kan lige så godt uden at måske. Ja. Det begynder at få en slagside fuldstændig i forhold til omtale. Vi er jo godt med på det, men jeg sige, det er grænsende til rabiat, det der udspiller sig herude. Og jeg vil sige, at vi nævner ikke partiet. Nej. Og de har taget maskotter med, og det er tilløbs. Jeg kan kigge over til P4 på den anden side af sundet, og lad os bare sige det som det er. Det grå guld, de bliver også charmet op og ned. Ja, der er måske lidt mere svung i vælgerne på deres segment over på P4. Ja, det er jo apropos Vild med Dans og så videre. Det er jo rent faktisk en målgruppe, der gør, hvad de hører i radio. Præcis. Så jeg tror, I har fart på derovre. Det er jo meget skønt at se på.